gør præcis det samme. Du har bedre teknik end ham. Det er bare med at få en grabplacer og dominere, eller få en takedown her. Kom så. Takedown, Stefan. På, at han shooter. Få ham op til buret igen. Ja. Få det ned, hele vejen ned. Ja, det er godt det der. Ud af den guillotine, Hvordan er det ikke takedown det der? Nej, du er nødt til at arbejde videre. Prøv at placere garden. Har du half guard? Ja, præcis. Stærk crossface. Shoulder of justice der. Bum. Nedad. Lav vinduesviskeren med den højre fod der. Vinduesvisker, få den ud af det der. Jeps. Vi ved det. Væk fra det der lockdown. Du er stadig inde i lockdown, Stefan. Du skal lave vinduesvisker med den højre fod, så prøv at få den ud af. Vinduesvisker. Ja, præcis. Og det bliver du bare ved med, indtil du slipper helt ud af den. Du ser, hvordan den kan slippe, så snart du gør det. Så skal du bare prøve at få den låst ind under dig selv. Ja, bliv ved. Du slipper ud af den hver gang, du gør det. Jeg kan altså ikke lide det der. Bliv ved, Stefan. Bliv ved. Han er træt. Han kan ikke lide, når du gør det der. Ja. Vinduesvisker igen bare. Kom så. Du kan også godt bare sætte din fod op på og køre direkte igennem. Du skal bare snitte den røv lidt mere op i luften. Så pulserer vi bare, indtil den hopper direkte ud af den der. Så få det venstre fod op på hans lår. Så laver vi bare helt old school pass her. Ja, præcis. Så vibrerer vi. Bum. Stille og roligt ud af vinduesvisker igen. Bliv ved. Vinduesvisker igen. Stefan, ja. Bliv ved. Det kommer. Bliv ved. Og igen. Ja, og igen. Du skal bare skubbe ned, og så skal du vibrere, når du gør det der. Du er så tæt på, du skal bare lige... Ja. Altså, han er næsten ikke lockdown længere. Hold den der, så hiver du bare. Ja. Spark ned. Få det knæ ud. Jeg ved ikke, hvad han har, men det er ikke lockdown det der. Du kører bare på den. Bliv ved. Han er så træt, du skal bare gøre det færdigt. Ja. Spark ned og få den ud. Ja. Kom nu, Stefan. Han har nogle mærkelige ben der. Det er ikke rigtig lockdown, han har. Du skal bare tyre igen. Det tro på det. Pas på med det der. Vi vil hellere bare placere garden og gøre det sikkert her. Tilbage til crossface, Stefan. Den er ikke tight, det er om dine knæ. Han holder den ikke selv tight, den får crossface og underhook igen, så det vil godt placere den guard. Start. Han har ikke garden. Ud af den! Ud af den, Stefan! Han er sindssygt dårlig guard der. Det er den der første. Han får deep half guard der. Tag de mur. Han skal ikke passere din guard. Op på knæene, hvis du begynder at passere. Ja. Hvis du begynder at passere, så skal vi fandme op på knæene. Han skal ikke få etableret. Op på knæene. Armbar. Ja. Gør det, Stefan. Den. Han skal ikke passere. Ja, godt det der. Bliv ved. Ikke noget der. Det er stærkt. Du skal passere til din venstre side. Bliv ved. I kender det der. Jeg laver det hver gang. Du skal bare, der er ikke noget der, når han har armen derinde. Pas på, han ruller, Stefan. Pas på, nu har han den uden armen. Du skal passe på. Pas på ryggen. Træk guard. Op på knæene. Hurtigt.